Hej igen. Jamen i den her video vil vi så lige snakke lidt om, hvad jeg så egentlig kan bruge det der data til, i stedet for at printe det ud, som jeg gør her. Så skal jeg selvfølgelig på en eller anden måde have brugt det til noget. Det kunne være, at vi skulle have fundet ud af, hvordan får vi egentlig sådan noget JSON-data der, hvordan får vi lavet det om til nogle Swift-klasser af en eller anden art. Så det handler den her video om. Okay, så det første vi skal have fat i her, det er, hvad er det egentlig lige fra vores JSON, vi skal bruge til noget. Og I kan se her, hvis I går ind på randomuser.me, så kan I rent faktisk se de der forskellige datatyper, der er her. Date of birth for eksempel, email, login, registered, der er location her, som består af street og city, og jeg skal komme efter, at jeg skal have. Så der er alt muligt her. Alt det der skal jeg ikke bruge, men jeg skal bruge noget af det. Så det, jeg skal bruge, det er jeg nødt til på en eller anden måde at få lavet om til nogle typer. JSON er jo uden type. JSON er jo bare en lang tekststreng. Og Swift er rigtig glad for typer. Der findes nærmest ikke noget sprog derude, som er mere glad for typer end Swift. Så derfor så er jeg nødt til at på en eller anden måde lave en bridge mellem noget, der ikke er type, til noget, der er type. Så jeg starter lige med at lave en ny fil her. Og den fil, den kunne jeg jo kalde for random user. Sådan der. Og den der random user der, den skal så definere, hvad er det for noget, vi vil have fat i. Se, vi skal have decoded det der Swift, det der JSON der, vi har fået ind i Swift. Og det skal vi have decoded om til noget, der er i Swift-typer. Så den nemmeste måde at gøre det i dag på, det er ved at lave en struct. Og en struct er bare en class, der bliver sendt rundt som pass by value i stedet for pass by reference. Så her er en struct, den kan vi kalde for random user. Og den der random user der, jamen den består af to variable. Den består af results, og så består den af info. Det er de der to variable, som vi så i vores JSON-fil. Men jeg har ikke noget at bruge infoen til, så den fjerner jeg egentlig bare fuldstændig her. Sådan, nu er den væk. Har ikke noget at bruge den til. Den der results der, den skal jeg så fortælle, hvad det er for en type. Jamen, det er i hvert fald et array. Det ved jeg. Hvad er det et array af? Ja, det er et array af en user. Jamen, hvordan ser sådan en user så ud? Jamen, det er jeg så nødt til at definere også. Der laver jeg en struct til den. Så den er her. Og useren bestod jo af en gender, som var en string. Så bestod den af name. Og name var, ja, det var jo så et objekt, det bestod jo af first name og last name og en title. Så lad os lave en type, der hedder name til den. Og den kommer der. Så var der en e-mail. E-mailen er bare en string. Så var der en location. Og location var også et objekt. Så der er jeg også nødt til at lave en struct til den. Den kommer der. Nej, en location. Sådan. Og så var der en date of birth, eller dob. Og dob er typen, den kan vi så kalde for op her også, bare for at have noget, der er tilsvarende. Sådan. Og så har vi til sidst en... Ej, vi behøver ikke bruge det der. Vi har picture. Picture er ret vigtigt her, fordi picture er rent faktisk tre urler til tre steder, hvor jeg kan hente tre forskellige versioner af avataren til den pågældende user her. Så det er en type også, der hedder picture. Okay, det er vores user. Som I kan se, så skal jeg så have lavet en name struct. Så struct name, og name består egentlig bare af title, first og last name, og alle tre er strings. Sådan. Så skal I se, så forsvinder fejlen på name, for nu har vi typen på den. Der er en ting, jeg har glemt at fortælle jer her, og det er, at disse structs her, de skal rent faktisk nedarve fra, eller skal overholde en
hvad er den hedder, Codable hedder den, der var lige væk et øjeblik, sorry. Ja, den skal arve et interface, der hedder Codable. Således at Swift selv kan finde ud af at konvertere fra den der streng til sådan en type der random user, eller sådan en type der user, eller sådan en type der name. Så for at kunne gøre det, så kan man så bruge Codable. Men nu er det jo sådan, at jeg skal ikke bruge Codable. Jeg skal bruge Decodable, fordi jeg har ikke tænkt mig at encode. Hvis jeg bruger Codable, så får jeg både Decodable, og jeg får Encodable. Men jeg har ikke noget brug for at kunne encode. Jeg har kun brug for at decode, så derfor kan jeg sige, at den skal bare implementere Decodable-protokollen. Så den skal jeg altså smække på der. Det skal jeg faktisk også på den anden her, og det skal jeg sådan set også på den sidste her. Sådan. Nå, vi kom så til location, og det er fuldstændig det samme med den. Jeg skal have lavet location, struct location, og den skal også være decodable. Og location, den bestod jo så af street, city, og state, og det var alle sammen string. Så bestod den også af postcode, det var en integer. Så består den af coordinates, og der er jeg nødt til at lave en coordinates type til den. Og så består den sådan set ikke af så meget mere. Ja, der var lige lidt andre ting, men det må vi så tage hen ad vejen. Okay, nu mangler vi så date of birth. Den har vi jo heroppe. Eller vi kan også tage koordinater først. Tror jeg lige, jeg gør. Sådan der. Kommer koordinater. Og hvad består den af? Den består af latitude og longitude. Latitude og longitude. Og det var begge to string. Sådan. Ja, så var det den der date of birth. Og date of birth, den består egentlig bare af en date af date-typen. Sådan. Så har vi en picture. Som så også skal være decodable, og det er egentlig bare tre navne for tre strenge der, nemlig large, medium og thumbnail, og det var alle sammen string. Sådan. Godt. Nu har vi fået defineret strukturen af det, vi gerne vil have fingrene i vores JSON. Og det eneste, vi så behøves at gøre nu, det er faktisk at sige, at den skal bruge den der type ting her, for at kunne konvertere til et array af users. Så hvordan gør man det? Jo, det er egentlig forholdsvis nemt. Vi skal selvfølgelig hente noget data ned. Og hvordan gør man det? Ja, det har vi jo allerede gjort. Det gjorde vi jo allerede her i vores scene delegate, det gør vi jo her, og der har vi rent faktisk vores data. Har vi lige præcis der. Så hvorfor kalder jeg ikke en funktion her, der hedder decode data eller et eller andet? Jamen, det kunne jeg jo bare gøre. Her kunne jeg jo decode mine data ved at sige, ja, jeg skal bruge en JSON decoder, så sådan en variabel har jeg her, lidt decoder lige med JSON decoder, sådan der. Nu var der jo en dato i noget af det, jeg gerne ville have med. Der var, som I så her i min random user, så var der rent faktisk en, hvor har vi den hen, der var en date der for date of birth. Den der date der, den er jeg nødt til lige at fortælle decoderen, hvordan den skal opfatte den. Så det må vi lige have gjort, og den formatering der
for, hvordan sådan en dato ser ud. Den kan jo være meget forskellig. Der er rigtig mange forskellige måder at formatere datoer på. Vi kan lige få JSON-koden her frem igen, så kan I prøve at se, hvad det er, jeg mener. Så her har vi en date of birth. Det er den dato her, vi snakker om. Den der dato der, den har et format. Det format hedder, så vidt jeg ved, ISO. Et eller andet. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det er, den hedder. Et eller andet ISO noget. Det må vi lige se, om ikke vi kan finde i Swift-dokumentationen. Men det er i hvert fald nødvendigt for mig her at sige, at decoder, den er nødt til at få at vide, hvad for en dato decoding strategy, som det hedder, den er. Date decoding. Den er, lad os se her, den er der. Date decoding strategy. Hvad den er for en fætter. Og det kan være formatet sådan der, og så skal den have en date formatter. Og den der date formatter der, sådan der, den skal så vide, hvordan ser sådan en ud. Og den der date formatter, den findes så under navnet der findes noget, der hedder full, eller sådan en. Lad os lige se, om jeg kan gøre sådan her, og så kan jeg sige dot, om der findes en, der hedder full her. Lad os se, om der findes en, der hedder full. Hvad hedder den? Den hedder vel ISO 8601. Lad os se, om ikke den kan bruges. Jeg er lidt i tvivl. Ja, lad os lige se her. Den hedder ikke full ISO, så hedder den noget andet. Hvad pokker hedder den så? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det må jeg lige have fundet ud af. Nå, jamen det viste sig, at jeg forsøgte på at formatere noget, jeg slet ikke havde brug for at formatere, så I kan se her, min formatter her, den skal bare sættes til at være ISO 8601, det er simpelthen det format, der gælder. Og min date decoding strategy bliver så det der, så jeg forventer, eller retter, Swift-formateringen forventer, at datorerne er formateret som en ISO 8601. Hvordan sådan en fætter ser ud, kan I selv gå ud på nettet og finde ud af, men fidusen er i hvert fald, at nu ved min decoder, at når den finder en dato, og den alumærket er formateret som en ISO 8601, så kan den lave den om til et Swift date-objekt. Ligesom den kan lave noget om til et Swift string-objekt osv. Okay, nå. Men nu har vi i hvert fald fået, lavet sådan en decoder der, og det næste, vi så egentlig skal gøre, det er jo, at vi skal hente det der data ned. Eller rettere, vi skal konvertere det data, vi har hentet ned. Så hvordan gør man så det? Jo, man siger, vi skal lave sådan en do-try-catch-ting her. Og jeg kan egentlig lige, jeg kan gøre det simpelt her til at starte med. Jeg hopper lige over, hvor gider jeg laves der. Så jeg kunne sige, let's, hvad skal vi se, results, det vil jeg ikke sige, jeg vil sige let random users lige med try decoder.decode, og jeg skal decode hvad? Ja, jeg skal decode, så skal der være en anden type her. Hvad er det for en type? Jamen det er jo så min random user. Så det er jo min random user. I kan se, det er min type, jeg har herfra. Den der type skal jeg prøve at hente. Og den vil så finde en results. Og så vil den finde et array af user i den, og så vil den ellers løbe resten af de der struct dernede igennem. Så jeg får en random user type, men det der, det er ikke en type. Det der, det er jo en værdi, så derfor så skal jeg sige .self her, som så giver mig typen. Og jeg skal hente dataerne fra det data, jeg lige har hentet ned. Sådan der. Nu skulle jeg så gerne have en random users efterfølgende her. Den kan vi jo prøve at printe ud.
Sådan der. Lad os prøve at køre den her nu. Så skulle vi i stedet for en streng gerne få nogle rigtige... Der var så en type mismatch her, så jeg har lavet nogle fejl her et eller andet sted. Okay, lad os lige kigge på den. Der er noget med noget... Der er noget med noget street value. Det er den sædvanlige der. Det er også rigtigt. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Se, problemet er, at jeg skriver... Natalie med DK her. Jeg tror faktisk, jeg er nødt til at skrive DA. Nej, det skal godt nok være DK. Hvad er det, det kan være? Det er den street der. Den kan være forskellige værdier. I stedet for, at den er en string, så kan den rent faktisk godt være et objekt i sig selv. Og det går skidt. I kan se der. Det går skidt på... Bummelummelum. Et eller andet sted her nedad. Lad os prøve at se, hvor vi får fingrene ind. Altså, der står expected to decode a string her, but found a directory instead. Så jeg får rent faktisk coding p på streetet her. Den får jeg rent faktisk forsøgt konverteret. Og street er ikke en string, som jeg har bedt den om. Så kan vi lige ind og kigge her. Skal vi lige se her. Jeg tror, jeg pauser lige et øjeblik, så vender jeg lige tilbage, når jeg lige har rodet lidt med det. Okay, jeg har lige dækket lidt rundt. Det, jeg har lige fundet ud af, og det er jo egentlig lidt tåbeligt, vi ikke fik fat i det før, det er, når man siger DK, så får man street, det bliver til et name og et number, så street bliver sig selv til et nyt objekt. Det bliver ikke til en string, så det skal vi lige have lavet om. Så I kan se her, street er number og name, som der står her. Så det fikser vi lige. Så heldigvis så er det jo så nemt at lave om, fordi vi går bare herover. Så street her er ikke en string. Væk med street. Nu er vi altså i random user. Men vi har jo selvfølgelig street her stadigvæk, så jeg skal jo selvfølgelig her sige let street være en street. Og så må jeg lave en struct street, som selvfølgelig er decodable. Og street består så af name og number. Og nu kan vi lige kigge igen, hvad det var, jeg fik her. Så number er en int, og name er en string. Så name er en string, hvis jeg skulle stave ordentligt. Sådan. Og number er en int. Sådan der. Lad os se, om ikke det spiller lidt bedre nu. Så tilbage her, og så prøver vi at se, hvad der sker, når vi runner. Vi får sgu stadigvæk en. Ja, så er det så date of birth her. Ja, okay. Så det vil sige, her får vi så en fejl på vores expected date string to be ISO, et eller andet ISO 8601 formateret. Men det var den så ikke. Så vi skal finde ud af, hvad for en type det så er i stedet for. Så ja, okay, jeg må på den igen her. Så min random user date of birth her, den der, det der date-objekt der, den skal jeg have konverteret via en anden decoding strategy. Det er i hvert fald ikke en ISO 8601 der. Så jeg skal finde ud af, hvad det skal være i stedet for. Så jeg vender lige tilbage. Det var en længere ting. Nu kan I se her. Kan I huske den der simple dateformatter, jeg havde før, der bare hed en punktum ISO 8601? Det viser sig, at det random user center genererer faktisk ikke er en ISO 8601 compliant dato. Så jeg var nødt til at lave min egen. Sådan er det bare. Så den er lavet her. Det, der er highlightet her, er sådan set min egen dateformatter. I stedet for at fortælle, at jeg bruger en standard, så laver jeg min egen. Og min egen er lavet ud fra standard identifier, som er sådan en POSIX, det er sådan en Unix timestamps ting. Og dateformatet ser så sådan her ud. År, måned, dag, klokkeslæt, minutter og sekunder, og så en fractional af sekunder her. Så der er, altså, det er virkelig ned til 100.000 dele her af sekunder. Og det er, altså, det er sådan formatet ser ud på det data, jeg får. Og når jeg bruger den her og kører min app, så skal I se, så får jeg rent faktisk min random user. Se,
bang, så kommer de der. Så her er alle mine random users. Og her kan jeg rent faktisk spørge på datoen på, hvornår vedkommende her så er født. Så der er en date of birth. Kan se, det står der. Der er en her fra. Der er en random user list, der er date of birth. Der er en her fra 66, 24.9.66 kl. 18.35.08. Så det kan jeg så bruge til noget. Nu har jeg så rent faktisk en dato. Så kan jeg efterfølgende beregne, hvor gammel han er vedkommende. Så, men det kigger vi på i den næste video. Så det eneste, jeg nu mangler her faktisk, det er egentlig at snuppe de her random users, jeg har, og så få dem arkiveret i en eller anden form for state controller. Så lad mig skynde mig lige at få lavet en state controller her. Så jeg laver lige en ny fil. Et styks. State controller, den kommer der. Og vores state controller, sådan der, skal indeholde en variabel users, som bare bliver et array af user. Og den user, jeg vil have fra, det er selvfølgelig den user her fra min random user list. Jeg har ikke noget at bruge det her op til nu. Så det forsvinder bare, når jeg begynder at lave dem her. Så det er det eneste, jeg har her. Det er den der user der. Og det er selvfølgelig en optional til at starte med, fordi jeg har ikke nogen initializer. Sådan der. Okay. Jamen, her i min delegate her. Upla. Cancel. Her i min scene delegate, hvor jeg printer den her array her af random users ud, der kunne jeg så loope her igennem. Der kunne jeg sige for user in random users dot results, så skal jeg snappe den der ene user der, og så bare appende den til den variabel, der nu måtte ligge nede i min state controller. Så lad mig få lavet den der state controller. Så var state controller sådan der, og det skulle så være en state controller sådan der. Okay, men så må jeg jo hellere lige få bygge mig sådan en state controller der. Nu smækker jeg den op her, fordi jeg vil godt have, at jeg har adgang til den andre steder fra her også, så derfor så er det en fornuftig ting at gøre det her. Så måske skulle jeg lige starte med her og sige state controller her er lige med. En ny state controller. Sådan. Så har jeg nu en ny state controller. Så kan jeg her sige statecontroller.users. Hvad filen skete der lige der? Jeg synes ikke lige, at jeg fik min statecontroller. Jeg får en error type. Hvorfor får jeg det? Det får jeg selvfølgelig, fordi statecontrolleren ikke er blevet unwrapped endnu. Okay. Måske skulle jeg lige gøre det på en lidt mere intelligent måde. Øjeblik. Godt så. Så i stedet for at sige, at min state controller heroppe er en type state controller, så kan jeg lige så godt initiere den deroppe. Så derfor så er den nu her, så har jeg lavet en. Så der er en variabel her state controller, som indeholder en ren blank state controller. Så nede i min forlykke hernede, jamen der kan jeg jo selvfølgelig sige state controller.users her .append. Og der skal jeg så appende en ny user, og den user, den har jeg så. Sådan. Så nu har jeg en hel masse users. Og så fordi jeg gør det her i en closure, det her det er jo inde i en closure, så er den state controller her, referencen til den, er jo ud til klassen. Så derfor skal jeg referere den via self. Men fordi jeg så refererer den via self, så er jeg også nødt til at fortælle, hvordan skal den reference være. Jamen, den skal jeg så fortælle her i min variabeldeklaration herop
ved closurens begyndelse, at self er weak, således at hvis self ikke findes, så sker der ikke noget, så derfor så skal de have spørgsmålstegn på her også. Så det igen, det er noget memory management, det kan vi lige tage en anden gang, men tro mig bare, når jeg siger, at det er en rigtig dårlig idé ikke at have en weak reference til noget eksternt i ens closure, for det giver nemlig, det giver retain cycles, det vil sige, det giver sådan nogle, det giver referencer to objekter imellem, som begge to er smidt ud af memory, men kan ikke blive smidt ud, fordi den ene peger på den anden. Og den anden peger på den ene, så der er ingen anden, der kan blive smidt ud, så de bliver hængende i memory. Så det er et såkaldt memory leak. Det tager vi lige en anden gang. Anyway, nu har jeg i hvert fald fået min state controllers data her. Nu er de blevet fyldt op her. Så næste gang, så kigger vi så på, hvordan kan vi bruge den.